Jo, Chris, og Chris, der er 9 dage tilbage til, jeg bliver 30 år, og det er fandme lækkert, og jeg har stadig det der fucking blæne i min mund, og når jeg snakker nu her, så går det også ondt, så ja, det er fucking nederen, at jeg har en fucking blæne, der går ondt, og jeg må snart gå væk, men jeg kom i level 7 Triss i dag her i Mastery, så den der emote der kan jeg lave nu, så det er mega fedt der, den man kan spamme med. Jeg har ændret den til C hotkey, så det kan jeg bare så spamme i lol her, så ja, det er bare for at sige, der er 9 dage tilbage, så vi ses, hej!